At se, det er dit spor fra Mikkel Oh my god Giv videre om hans hemmelige base er her et sted oh, Der er også derovre Oh my god, er vi på vej mod Mikkels hemmelige base Okay, der er noget der Oh my god, der er noget deroppe Wait Der er også noget der Ej, nej, nej, hvad Okay, okay, jeg tror snart vi må være der Fordi de begynder De er meget tæt på hinanden, er det ikke det Okay, der er også noget der. Ej, hvor spændende. Det er simpelthen... Vent. Der står en person der. Hvad? Øh, hej med dig. Hvad? Halløj, hvad hedder du? Jeg hedder Bent. Altså, er du blind eller hvad? Det står lige op over mig. Ja, okay, rolig, Bent. Altså, nej, jeg er ikke blind, fordi ellers så vil jeg jo ikke kunne... prøve se, nu hugger jeg lige det græs der. Wow, okay, ja, okay, det er rigtigt Ja, lige præcis, ja Men, æh, Bent, ved du, hvor Mikkels hemmelige base er? <laughs> æh, nej, nej, det gør jeg ikke rigtigt, nej Gør du ikke? Nej Bent, ved du hvad? Ved, så, får du, så får du ikke nogen her? Det Hæ? gør du ikke Okay, æh, Mikkels base ligger ved et stort træ Det er det eneste, jeg ved, please Ved et stort træ? Ja, ja Et stort træ Okay, tak, Bent Tak, Bent Hæ? et stort træ lige frem. Øh, uh, altså, de her, de er jo meget små. Kan de være op ved det her, måske? Det er jo et stort træ. Og uh, der er også et stort træ der. Vent. Der står noget derhen på et skilt. Oh my god. Oh my god, hvad står der? Mikkels hemmelige træbase. Oh my god, jeg glæder mig så meget til, vi skal ned og se den. Prøv lige at overveje, hvis han er dernede. Oh my god, okay. Er I klar til, at vi hopper dernede? 3, 2, en. Wahoo! Oh my god. Oh. Vent. Mikkels hemmelige træbaser. Ingen adgang. Oh my god. Han er derinde. Men, men ved I hvad? Lige før vi går derinde. Så, øh, som I hørte. Øh, jeg sagde i starten. Så lige præcis i dag. Alle sammen. Eller jeg sagde det måske i starten. Men I skal bare lige høre hurtigt. I dag. Og lørdag. Og søndag. Altså lige nu. I den her weekend. Er der Kæmpe rabat, altså man kan spare op til 50% rabat Både inde på min Minecraft server, som hedder Minecraft Men også inde på min hjemmeside, hvor man kan købe trier ting Altså inde på triagaming.dk Ja, ja, ja Så man kan spare rigtig mange penge i den her weekend Det er altså kun i den her weekend Op til 50% rabat Link til hjemmesiden, hvor man kan købe tria-ting er nede i beskrivelsen Og så er IP'en til serveren også dernede, som I kan join og spille på Jeg spiller i hvert fald derinde Så, ja Okay, nu går vi derind her. Hæ? Okay, et... Hmm, så må det være den her vej. Snydt ikke denne vej. Hilsen Mikkel. Ej, ved. Oh my god, der er jern. Vi skulle have haft en pickaxe med. Nå, hvilken vej er det Oho, basen er denne vej. Okay, er vi klar? Åh, oh. der er en base der. Oh. Wow, det var tæt på det var rigtig tæt på, jeg hugger lige den fakkel her og smider dernede, så ved jeg, at jeg ikke skal gå derind. jeg ved ikke, det kan... nej, jeg lader døren stå åben. Hvorhen er det så? Vent. Oh my god, kan jeg vide, hvor det der det fører hen? Oh my god. Hvad er der her? Okay, der er en kiste. Oh my god, hvad er der? Vent, der er en bog. Har Mikkel skrevet en bog? En smukke Og en minecart. En smok. Ved hvad? Det der, det kan tyde på, at han har stjålet nogle af mine smok her. Igen. Igen, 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 igen. Altså, hvad sker der lige for det der? Nu skal jeg simpelthen finde ham. Hvad? Oh, Hvad står der i den bog her? Nå. Er min base svær at finde? Hehehe. he, he. Følg dette spor. Og kom op i min rigtige hemmelige base. Hilsen, Mikkel. Og der er ikke flere sider. Ej, ved du. Jeg skriver lige en hilsen her. Så går jeg lige herned og skriver. Jeg finder den af hilsen i mail. sådan der. Og så smider jeg den her i igen. Sådan der. Så håber jeg, at han finder den. Okay, vi er klar til at tage rutsjebaneturen. Vi sætter os i vognen. 3, 2, 1. Woohoo! Kom så. Yes! Så for den. Ej, det er spændende det her. Okay. hvorfor gør han hele tiden det der? Okay. Oh my god, jeg glæder mig til at se Mikkels hemmelige base. Oh my god, oh my god, wow. oh, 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 oh. oh my, wow, oh, der kan man se sporene, oh my god, jeg glæder mig så meget til at se, ej, så stopper sporet her, hvor er det typisk, nå, jeg tænker lige, at jeg skubber vognen tilbage, sådan her, vent, hvordan kommer vi så ned, oh my god, hvor var det dumt gjort af mig, det der, oh. wait, er det Mikkels hemmelige base? Ej, nej, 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 jeg glæder mig til scenen. Den må være meget større, end den ser ud til der. Der er også et skilt derop. Oh my god, kan I vide, hvad der står der? Hop ned her. Mikkels hemmelige base. Oh my god. Oh, så det er hernede, den er. Åh, oh, okay. Er vi, er, vi, altså, er vi klar til, at jeg hopper derned? Jeg tæller ned fra 3, 2, 1. Og nu... Hæ? Vent, hvad står der her? Tror du virkelig... Virkelig jo... Øh, vi, no, at det er så nemt, du skal hoppe ud over kanten og sigte efter åkanderne. Bare, bare ikke ramme dem. Ah, okay, det giver også mening, ellers dør jeg. Men hvordan kommer man op igen? Så må jeg jo blive nødt til at hugge mig ud her et eller andet sted. Sådan der, jeg, jeg bygger det bare lige op igen, så Michael ikke kan se, at jeg har været sådan der. Okay. Øh, det kan også være, at jeg lige skal tage nogle stiger med. Fordi jeg ved aldrig, om jeg nogensinde bliver fanget et sted ligesom der. Prøv at tænk, hvis det der, det var lavet af bedrock. Så var jeg fanget der for evigt, ikke? Nå, jeg skal hoppe ud efter nogle øh, åkander. Det... Der er nogen der. Der er nogen der. Oh my god. Okay, og så skulle jeg sigte efter dem, men ikke ramme dem. Okay, det prøver jeg. Oh my god. Huh? Hæ? Huh? Hvorhen er... Hvad så? Okay, jeg kan lige hoppe herned. Hvor er Mikkels base? Huh? Der er noget der. Oh my god, der er noget der. Okay, så vi skal os. Okay, trit... Okay, ja, bare lige hurtigt, bare lige hurtigt, inden jeg hopper derned, ikke også? Det, altså, som jeg sagde lige før, hvis det er, at I godt kunne tænke jer en trier-ting, eksempel en trier-bamse, eller en trier-trøje, eller plakat, eller et eller andet mega-sejt øh, trier-ting, så, ja, så gå da ind på hjemmesiden, der er nede i beskrivelsen, triagaming.dk, fordi det er jo kun i den her weekend, at man kan spare 50 altså op til 50% rabat. Man kan spare mange penge derinde. Det er kun i de her dage. I dag, i morgen og i overmorgen. Fredag, lørdag søndag. Og det samme ind på min Minecraft server. Så øh, hvis man kunne tænke sig nogle donatranks eller nogle ekstra fordele ting derinde. Så hop der ind Okay, er vi klar? 3, 2, 1. Uh! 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 Oh Okay, det her det bliver spændende. Det bliver rigtig spændende. Okay, er vi klar til at læse? <coughs> Hvor er min hemmelige base? Ved dør 1 eller ved dør 2. Okay, okay. Alle jer der ser med, ikke også? Skriv en kommentar hvor I tror Mikkel's hemmelige base er. Er det ved dør 1, så skriv en kommentar med tallet 1. Eller er det ved dør 2, så skriv en kommentar med 2. Fordi at det er vigtigt at I gør det, fordi at så laver jeg en part 2, altså en ekstra video hvor vi finder Mikkel's hemmelige base, men jeg har altså brug for jeres hjælp. Så er det ved dør 2 eller dør 1 Og øh, hvis jeg skal lave En ekstra video Altså den anden del af den her video Hvor vi finder Mikkel Space Så skal vi altså ramme 2000 likes på den her video Ellers så gør jeg det ikke Så like videoen og skriv en kommentar med Hvor I tror døren er Og ja så ses vi i næste video Husk at der er rabat i den her weekend på min hjemmeside, hvor I kan købe tre af ting, linken nede i beskrivelsen og på min Minecraft server. Spar op til 50% på begge dele. Vi ses! Hej hej!